Kvik bekæmpes traditionelt ved stubbearbejdning i sensommeren og efteråret. Det betyder, at jorden bearbejdes gennem en lang periode og derfor holdes sort. Det er ikke så heldigt i økologisk planteproduktion, hvor man gerne vil holde jorden plantedækket mest muligt for at fastholde næringsstofferne i de øverste jordlag. Vi har startet et nyt projekt, det er et føveprojekt, og i det projekt vil vi prøve at ændre på måden, vi bekæmper kvikken på. Vi vil i stedet prøve at bekæmpe kvikken over et meget kort tidsrum, gerne efter høst af en vorebyggeafgrøde. Og strategien går ud på at oprykke og blotlægge kvikudløberne mest muligt, og derefter enten fjerne dem eller destruere dem. Og som reference har vi brugt en Marci Uniflex 8000 med den meget kendte type 3 tand. Den anden teknik, vi har afprøvet, er en kvikophav. Den sidste kendte er en kvikkillerhav. De tre ukendte er blandt andet en tandfræser. Vi kender selvfølgelig en tandfræser, men ikke ved de omdrejninger, vi har kørt i. Og det gælder for de tre teknikker, kvikkilleren, kvikophaven og tandfræseren, at jorden bliver smidt meget højt op i luften. Og på den måde så falder jord og sten via tyngdekraften lidt hurtigere ned end stub og kvikrødder, sådan at kvikrødderne ligger til sidst ovenpå på jorden. Den anden ukendte teknologi, vi har prøvet, det er en tallerkenhav, modificeret tallerkenhav, hvor vi selv har modificeret tallerkenerne, som vi synes kunne være interessant at se på. Så den sidste, vi har prøvet, den er meget utraditionel. Den ser man kun køre rundt på strandene. En strandrenser hedder den, og på den måde har vi også brugt den her i marken, i den her sandjord, til at simpelthen hive alt kvikken ud af jorden og lægge det i en tank. Efter en overkørsel med de forskellige maskiner, måles og registreres, hvor mange kvikudløver det er fuldstændig blotlagt, delvis blotlagt, og mange udløver det stadigvæk ligger i jordprofilen.